lige lave hende. Så. Er det dig, der lavede den der? Jeg har lige lavet den. Hvor er så super. Ja. Og den er klokkeblomst. Mm. Med sin grønne kjole. Men kjolen er ikke så... Ja. Marcilla, Ja. har du lavet nogen? De har de lange laver? kjoler på. Du er super sej, skan. Ja, du har lavet en pirat. Og flagen til pirat. Du er super, super sej. Marianne-delen. Ja. Det er Marianne-delen. Og det mørkeste tingest. I er så god, Gun, ikke også? I bare lave, Gun. I er så dygtig. Kan du tabe en eller anden?